I forsøget forbrænding i dyr prøvede vi at undersøge, om en hamster, det vil sige pattedyr, forbrænder mest fedt eller kulhydrat. Så vi anbragte hamsteren i sådan en kasse her, og prøvede at måle, hvor meget ilt, hvor meget O2 optager hamsteren, og hvor meget CO2, hvor meget kuldioxid danner hamsteren i løbet af et par minutter. Det er vigtigt for, at forsøget går godt, at alle de her forskellige lukninger sidder meget tæt, så der ikke kan komme ilt udefra, og der ikke kan slippe CO2 ud af kassen. Den teoretiske baggrund for forsøget ligger i, at respirationen eller forbrændingen af kulhydrat, for eksempel glukose, kan opskrives med det her reaktionsskema, og der er forholdet mellem, hvor meget CO2, der bliver dannet, og hvor meget O2, der bliver forbrugt, det er 1. Det kan du se på koefficienterne. Og her kan det være relevant at fortælle, hvorfor skal der være koefficienten 6 foran begge stoffer. Forbrænder man derimod fedtstof, ja, så bliver forholdet mellem CO2 og O2 lavere på grund af de andre koefficienter, der indgår i et reaktionsskema for forbrænding af et fedtstof. Så for at finde, hvor meget CO2, der er dannet, så kigger vi på, hvor meget den røde kurve her er steget, og det bliver målt i ppm. Og O2-forbruget kan vi se hernede. O2 falder, og det bliver regnet i procent. Så vi regner simpelthen ud, jamen, hvor meget stiger den ene, og hvor meget falder den anden. Regnet ud herop, og der er forskellen, og hvor mange procent falder O2 med. Og det ganger vi så med 10.000 for at få samme enhed, altså få det her ppm, som er op ved CO2. Og så dividerer vi dem med hinanden for at få det her forhold, som man kalder den respiratoriske kvotient, altså forholdet mellem, hvor meget CO2 bliver dannet, og hvor meget O2, ilt, bliver brugt. Så ifølge vores forsøg er det altså 0,9, og det tyder på, at hamsteren, som vi har brugt, hovedsageligt har forbrændt kulhydrat, da 0,9 er tættere på 1 end 0,7. Til de supplerende spørgsmål vil det være meget relevant at komme ind på, hvorfor overhovedet beskæftige sig med fedtstof og overvægt. Og det viser sig, at der er en øget risiko for forskellige sygdomme, hvis man er overvægtig. For eksempel har man 5-10 gange større risiko for at få sukkersyge type 2, hvis man er overvægtig, i forhold til, hvis man er normalvægtig. Og det samme med hjertekarsygdomme. Der er 2 gange så stor risiko for at få hjertekarsygdomme, hvis man er overvægtig, i forhold til, hvis man er normalvægtig. Så har vi lavet forsøg, hvor vi målte fedmegraden på forskellige måder. BMI, og det kan være vægt, subjektiv vurdering, og der må du kigge på, hvilke fordele og ulemper vi fandt frem til dengang. Det kan også være en god idé at kigge side 27 i din biologibog for at læse lidt nærmere om, jamen, hvordan er fedtstof overhovedet opbygget? Hvad består det af, og hvad kan det bruges til? Og det leder jo frem til fordøjelsen af fedtstof. Det er også noget, der står omtalt i din biologibog. Og der skal vi hen til side 25, hvor fedtstoffet bliver behandlet herude i højre side. Så det må du læse nærmere om der, side 24 og 25. Altså vi skal have nedbrudt fedtstoffet, før det kan blive optaget i blodet. Og det foregår alt sammen i tarmen. Et lignende system findes for protein og kulhydrater. De skal også nedbrydes, før de kan blive optaget i blodet og komme rundt i kroppen. Fra blodet der bliver fedtet så ført rundt i kroppen og kan blive optaget i en celle her. Det kunne være en muskelcelle. Og der kan fedtstof altså
blive forbrændt via respirationen i mitokondriet, ligesom glukose i øvrigt kan, med det formål at danne ATP, og der er nogle affaldsstoffer, specielt CO2. Spiser vi for meget sukker, altså glukose for eksempel, ja, så kan glukosen her også blive omdannet til fedtstof og lagret i fedtdepoter, også kaldet deller. Fedme eller tendensen til at blive overvægtig kan være arvelig. Det er meget sjældent at arve at blive overvægtig, men du kan arve, at du har nemmere ved at blive overvægtig, hvis du samtidig lever en uheldig livsstil, altså for lidt motion og forkert kost. Så overvægt er ofte et spørgsmål om, at du indtager mere energi, end du kan nå at forbrænde. Og generne, de kan så spille ind på, hvor hurtigt du forbrænder den energi, du indtager. Og der må du se en anden film, som handler om det her med stamtræer, og hvad for nogle gener, altså genotyper, vi kan bære rundt på. Så der er en film, der hedder Stamtræer. Held og lykke med det.